Jeg står her med en islandsk fårehund, som der er 6 år gammel, og han er lige kommet ind, og han skal jo selvfølgelig arbejde med en hel masse. Han trækker sig med ondt over og laver udfald mod andre hunde og bla bla. Det handler om i den her video, det er, at hunde arbejder for 2 ting. De arbejder for at opnå noget, eller de arbejder for at undgå. Og det vil jeg godt vise i den her video, hvordan man egentlig gør. Fordi det her med, at min hund den trækker, så siger jeg jo altid, prøv at høre, så skal I træne de 6 øvelser, som vi altid laver. Det er fint, det er godt nok. Her der vil jeg gerne vise, at inden de 6 øvelser, hvis vi skal fjerne noget ind i en hund, altså hvis vi skal flytte adfærd ind i en hund, i en hunds hoved, vi kan jo ikke fjerne noget, men hvis vi kan flytte adfærd, så er vi nødt til at bruge hjernen. Sådan er det. Mange mennesker, hvor hunden den går og trækker, de giver den en sele på. Et, fordi det er super moderne, så tænker de, ah, okay, så når den går og trækker, så gør det ikke så ondt på hunden. Ah, nej, hvad med dig? Og så har du accepteret, nå, men hunden trækker, det er også okay. Fint, det er okay, men hvad med dig og din arm? Du får tennisalbuer, du falder, og du gør, hvis du står med en stor hund, der trækker dig afsted. Det er ikke særlig godt. Vi tænker altid på hunden, og ikke så meget på os selv. Og det er jo også meget, meget fint. Men det hjælper altså ikke at give den en sele på. Det hjælper heller ikke at give den en snuderim på. Og dog, nogle gange hjælper det, halvdelen af gangen cirka, så hjælper det. Det vil sige, den har sådan en blødt punkt heroppe på næsen. Og det vil sige, når den tager snuderimmen på, så holder man i den, og det gør så ondt på hunden. Det vil sige, så holder den op med at trække, fordi det gør ondt. Den arbejder altså for at undgå. Problematikken er bare, at der er ingen læring i det, fordi den gør det kun og bliver ved resten af livet med kun at gå pænt, fordi den har en snuderim på. Og så arbejder den hele livet for at undgå. Og det er jo ikke det, vi skal. Vi skal jo egentlig arbejde for at opnå. Det er jo ikke fordi, at det er, at man ikke kan arbejde med, at det er at undgå. Selvfølgelig kan man det. Og det vil jeg også vise jer i den her video, at hvordan jeg egentlig gør det. Men jeg er bare ikke en del af det. Og det er det, der ligger i det. Det er hans valg. Han får lov at træffe valget. Og det vil jeg godt lige vise jer. Fordi vi tror alle sammen, at vi kan købe os til alle mulige værktøjer i alle de her. Så kan den få den ene sele på, den anden sele. Y-sele, U, H, V, X, hvad ved jeg. Flexline, så trækker han ikke. Så jo, det gør de. Det hjælper ikke. Vi skal flytte det ind i hjernen. Og nu skal I se, hvordan at jeg egentlig gør det her. Det er, at inden jeg laver de 6 øvelser, så laver jeg også det her med hunden, at det er, at den skal... Altså, jeg er ikke en del af det. Han ved i hvert fald ikke, at jeg er en del af det. Jeg er en lygtepæl. Og det, der sker, det er, at hvis I nu kigger ned på ham, nu begynder han at gå, så er det et rigtig godt tidspunkt. Begynder han at gå, og så kan jeg se, så træder jeg på snoren her. Nu er der 3 meter. Og så kig på ham, hvad der sker. Om lidt, så kommer han i tryk, når han går fremad. Så stiller han sig selv i tryk. Helt automatisk. Jeg har valgt at bare blive stået der. Nu er han i tryk. Det vil sige, jeg har valgt, at han kan ikke komme længere. Og det han så gør, det er, at han gik 1,5 skridt baglæns. Kan I se, snoren er egentlig slap nu. Nu er han ikke i tryk mere. Han går selv ud af det. Han stiller sig i trykket. Det sker igen nu. Der. Står han i tryk. Og hvis kameraet så går hen mod træet derhenne. Og kigger på ham. Så kan I se, at han går ud af trykket igen. Der er han i tryk. Og så kommer han ud af det. Der. Og så er han utilfreds, fordi han vil gerne hen i det der krat der og tisse og snuse og alt det her. Men han står ikke i trykket lige nu. Han er ikke i trykket. I kan se her, der er ikke noget tryk på. Og den læring, der ligger i det her, hvor det er, at han selv stiller sig i trykket og selv kommer ud af trykket, der lærer han lige så stille og roligt, at tryk er noget lort. Så når vi går en tur med vores hund, og den evige altid... Og vi træner det her, når det er, at vi går på vores gåtur. Det gør jeg jo ikke. Jeg går ikke tur nu. Du skal ikke træne, du skal ikke træne at gå pænt på din gåtur til at starte med. Det er slet ikke der, vi er. Du skal ikke gå direkte på problemet. Lige nu, der træner vi jo nogle helt andre ting. Der arbejder vi i tryk. Og det vil sige, han er en del af det. Vi står og kigger, hvis I kigger ned på ham. Han har valgt at stille sig ud og trykke og ikke være i det. Men jeg kan vælge at sige, nu går jeg lige lidt herop, altså for at snyde ham lidt. Så går jeg lidt frem. Der. Smider snoren, og nu ved han jo ikke, hvor lang den er. Der fandt han ud af, hvor lang den var. Så stillede han sig i tryk, og nu har han ikke i tryk mere. Det kan godt være, det ligner tryk, men han er ikke i tryk. Hvis I ser på min fod, så kan jeg bare flytte min fod. Så sker der ikke noget.
Så er han i tryk igen. Der var en fasan. Hvad var nu det? Og her der skal han arbejde for at undgå at være i det her tryk. Og det gør han så. Han finder ud af, nå, men okay, jeg kan ikke komme længere end det der. Han vil gerne, det der sker inde i hans hoved, det er, jeg vil gerne frem, siger han. Jeg vil gerne frem, men det kan du ikke komme. Så han bliver altså ikke belønnet for trykket. Tværtimod. Så han arbejder for at undgå det her tryk ved egentlig at sige, og oh, fuck, der er tryk. Det er ikke særlig behageligt. Jeg går lige tilbage. Han gør det flere gange, hvis I kigger på ham nu her. Og hvis kameraet går væk fra mig, ikke rundt om mig, men væk fra mig, så kunne han jo blive lokket til at gå den vej. Der kan I se. Det er bare for, at I bedre kan se det. Der, så kommer han i tryk, og så går han ud af det igen. Der i tryk og går halvanden skridt baglæns. Det er det, de gør. De går halvanden skridt baglæns. De går ikke to eller et. De går halvanden. Du kan se, han er ikke i tryk nu, fordi jeg kan flytte min fod. Men det er det, der sker. Kommer han så selv hen til mig lige pludselig? Altså, jeg er ikke en del af det. Jeg siger ikke noget til ham. Jeg korrigerer ham ikke. Undskyld. Jeg korrigerer ham ikke og siger, det må du ikke, og kom herhen. Jeg lokker ham heller ikke og alt muligt andet. Men hvis han vælger at komme hen til mig, så tænder jeg. Så har han tændt mig på kontakten og siger, nå, du gider godt være sammen, skat. Det gider jeg da også godt, men så er det hans valg. Og det er der, vi starter med at arbejde med trykket på den måde. Så vi gør det altså ikke på vores gåtur, og det er helt vanvittigt vigtigt. Og så starter jeg med de seks ting bagefter, hvor det er, at han skal starte med at sidde ved siden af mig. Kan I se, stiller han sig i tryk igen? Og så går han ud af det. Der går altså ikke særlig lang tid. Vi taler om 5 sekunder, det er ingen gang. Så finder han ud af, at tryk er faktisk skidt. Tryk er noget rigtig, rigtig lort, og det skal de finde ud af til at starte med. Det er, at men du skal ikke være en del af det. Altså ved at gå og hive og alt det her. Det hjælper ikke. Der er ingen læring i det. Der er ingen læring i at stå og gøre alle de her ting. Altså stå og hive i hunden på den måde. Men han skal heller ikke kunne komme frem. Bang. Han prøver flere gange, og så går han baglæns igen. Og det, jeg godt kunne tænke mig nu her, det er, at han kommer tilbage til mig. Og det er en tålmodighedsprøve. Altså, mellem ham og jeg. Og jeg skal nok få mit, fordi at jeg er mere tålmodig, end han er. Der kom han tilbage. Ikke at han har tilbudt sig til mig, han kom bare tilbage. Der. Hvad så, dreng? Ja, jeg gider da godt være sammen med dig. Og så går han igen. Fint. Fordi det er han vant til. Kan se, nu kommer han tilbage. Så belønner jeg ham sgu da. Ikke sikkert, at han gider have dem. Det gider han godt. Det er jo fint. Og går han ud i trykket igen, fordi han er utålmodig og ikke har tålmodighed, og det har han ikke. Undskyld, så går han ud i trykket, og så lurer mig, han kommer tilbage igen. Men nu sidder han jo så og vil tilbyde sig. Så giver jeg ham lige et par target. Jeg har jo ikke arbejdet med ham overhovedet. Det er første gang, jeg har ham i hænder nu her, ikke? Op, der får han lige en. Det er fint. Og han gerne vil være sammen. Det er altså hans valg. Det er hans valg at stille sig i trykket. Det er hans valg at komme ud af trykket igen. Jeg er ikke en del af det. Og til sidst så siger han, nå, men, så kommer jeg sgu lige hen til dig, Henrik. Sådan helt af mig selv. Fint. Så er vi jo allerede begyndt på kontakten. Så det er det, der er så væsentligt, det er, at det hjælper ikke noget at gå tur med din hund og gå og rykke i den. Det hjælper ingenting. Der er ingen læring i det. Så skal du gøre det resten af livet. Og så får din hund bare læderhals. Eller du får ondt i armen, eller den får ondt i skuldrene, fordi den har en forkert sele på, og alle de her ting. Det, jeg kan nu, det er, jeg ved godt, det er en lang video, det her, men det, jeg kan nu, det er, at jeg kan starte på de 6 øvelser, fordi han har selv tilbudt sig. Og den første øvelse er, at han skal stå ved siden af mig, og sidde der og lave ingenting, og egentlig bare være. Og der holder jeg så, vil jeg godt lige vise, at næste, når du skal have den her snor, i hånden, i stedet for at have den på foden. Det næste, jeg gør, det er, at jeg holder den her, helt kort, stille og roligt. Jeg skal lige have sådan der. Så tager jeg min tommelfinger sådan her. Jeg har snoren der. Tommelfinger her. Og den rammer jeg så med min pegefinger, som er der. Og nu kan I godt se, nu kan han komme i tryk igen. Men for at jeg ikke skal være en del af det, altså for at jeg ikke skal rive i ham, så holder jeg min hånd sådan helt stramt her. Så kan jeg nu ikke flytte den og være en del af det med min hånd. Så det er eneste. Nu har han bare fået rigtig, rigtig kort snor. Og så er det det. Og så starter vi der. Det er sådan set øvelse 1. Men han er selv motiveret for det nu. Nu kigger han op på mig. Så kan de se, at han skal sætte sig. Det er fint. Jeg belønner ham for det. Så god træning til jer andre derude. Det handler simpelthen om, at det er,
at hunden skal flyttes ind i hjernen, for at den skal lære at gå pænt og ordentligt. At den skal gøre ting af sig selv. Den skal selv lære det. Så god træning. Så vil jeg starte på mine øvelser nu her, og så kan I jo selv køre videre.